været rigtig gode til at stille op. Alle tre her. Der er nogen, der har været lidt hurtigere end andre. Og det er derfor, at jeg giver tredjepladsen her. Rigtig godt kæmpet. Jeg er så lige det sidste med at få bakket rigtig pænt. Og lige nogle gange med det der sidste skridt, det skal så lige hives lidt for meget ud af. Men rigtig flot. Så har jeg to tilbage her. Og jeg tror, der er en her, der har hørt rigtig godt efter os, hvad jeg sagde ved det tidligere hold. Der er sådan noget med, at man får taget skinnet hele tiden. Begge to pæn påklædning. Min vinder, den går i dag til en, jeg synes, der har hele vejen igennem. De har bare gået pænt, og der har været kemi, og min har bare været på plads. Så min vinder i dag er herovre. Jeg synes, det er et rigtig godt matchende par. Hvor så